Svend Lund, hvis jeg nu siger til tider, en rolig fornøjelse, mange dueller, mange fejlafleveringer, rigtig klassisk første træningskamp. Ja. Hvad siger du så? Det er jeg meget enig i. Især i anden halvleg, der er der sådan lidt chubang over det. Man kan vel også godt se, at vi skifter fem mand ind og ud og ind og ud. Så. Hvad er lykkes I så trods alt med i dag? Jeg synes faktisk, vi spiller overraskende godt i første halvleg. Og det vi lige få ting, vi snakker om, det lykkes vi med at komme igennem ud på venstre siden, og Tue kan tage den med lidt frem og sådan. Det synes jeg faktisk, det går rigtig godt. Og hvis vi skal sætte et bord på modstanderen i dag, IKAST spiller normalt C1, og har selvfølgelig også mange nye spillere med i dag, som skal prøve at sådan noget. De gav faktisk fin modstand. De gav fin modstand. Ja, man kan også godt se, at de skiftede meget i anden halvleg. Så er det ligesom, om vi er lidt klogere i anden halvleg, så går vi lidt længere tilbage og presser ikke så hårdt, så spiller de mange violiner. De har en dygtig venstrekant, han kunne noget. Og hvad tager I med nu til næste weekends træningsweekend i Tilst? Hvad tager I med for den her kamp, som vi skal ikke arbejde videre med? Det snakker vi ikke om penge. Du ved jo dig og mig, vi skal have gejlet alt muligt op af sociale tiltag her i weekenden på træningsturen. Ej, men må det ikke blive nogle standarder og lidt opspil? Ikke alt for hård træning. Vi har også en kamp. Man kunne se, at vi får nærmest to skader bare ved at spille den her kamp. Så stille og roligt træningsweekend, men højsæde på det sociale. Tak. Tryk på tegnet. Tak.